Nå. Ja, vi vil gerne fortælle om aktionspotentialet. Her på tegningen der ses nervecellens aktion i hvile, og aktionspotentialet det bliver etableret i triggerområdet, som ses lige her ved aktionens rod. Herfra spredes den via de ranvieriske indsnæringer, som ses her og her. Det ses, at aktionets indre det er forholdsvis negativt i forhold til dens ydre, som er meget positivt ladet. Hvilemembranpotentialet det er ca. minus 70 millivolt i hvile. Ja. Koncentrationen af Na+ ionerne de er 10 gange større uden for cellen i forhold til K+, eller koncentrationen af K+ ioner, som er 20 gange større inde i cellen. Så denne ulige fordeling den gør, at cellen den kan etablere nerveimpulsen, og det vil sige, at nervecellen den her er polariseret. I hvile der kan ionerne ikke trænge igennem. Det er kun ganske få, men de sendes så hurtigt tilbage ved hjælp af Na+ og K+-pumperne under forbrug af ATP. Der findes 2 typer af kanaler. Der er dem, som er påvirkelige over for ændringer i spændingsforskelle, og så er der dem, som åbner ved, at et transmitterstof det bindes til dem. Nerveimpulsen den udløses i triggerområdet, og den elektriske aktivitet i cellekroppen den bivirker til, at spændingsforskellen gennem membranen den stiger med ca. 10-15 millivolt. Derved der nås der så en tærskeværdi for aktion, hvor at kanalproteinerne de ændrer struktur og form. Og Na+-kanalerne de tillader nu Na+-ionerne at vandre ind i cellen, så den derved bliver positiv indeni. Nu der er cellen så blevet positiv indeni og negativ udenpå, og det vil sige, at den er blevet depolariseret. Men straks herefter så åbnes K+-kanalerne, og de tillader også K+-ionerne at strømme ud af cellen. K-ionerne de er nu ude af cellen, mens Na+-ionerne de er inde i cellen. Og for at det ligesom kan komme tilbage til udgangspunktet, så anvendes K+ og K+-pumpen. Og under forbruget af ATP, der transporteres ionerne tilbage, så Na+ det igen er i cellens indre. Og en ny nerveimpuls, den kan så gå igennem aksonet igen. Når nerveimpulset er nået til den præsynaptiske endeterminal, der kan ses her, åbnes nogle Ca2+-kanaler, og Ca2 kan komme ind i den præsynaptiske endeterminal. Dette gør, at nogle vesikler, der indeholder transmitterstoffer, transporteres hen til cellemembranen fra den præsynaptiske endeterminal, og via exocytose, der smelter vesiklen ligesom sammen med cellemembranen, og på den måde så kan transmitterstoffet lukkes ud her. Transmitterstoffet binder sig så til receptoren, der kan lukke f.eks. Cl- ind, eller bare nogle ioner, men Cl- i det tilfælde, hvis det er en hæmmende synapse. En hæmmende synapse nedsætter muligheden for at etablere aktionspotentiale i en modtagercelle, og stimulerende synapse videresender altså nerveimpulsen.